Goddag og velkommen til Jakoplysning, hvor vi i dag skal se på videomøder. For alle laver videomøder, og det skal du selvfølgelig også. Og en lille graf giver et overblik over din begejstring for at være til videomøder. Det starter godt. Det er simpelt, der er ingen transporttid, og så er det jo faktisk godt for miljøet. Her går det op for dig, at det betyder, at du holder samtlige møder med din kollegaers næsebor. Har jeg video på? Ja, der er billede på. Og frisørerne har åben. Bestil en tid, eller går Søren Brostrøm på din næsebordshår. Her finder du ud af, at 90% af tiden går med at holde møde med folk, der sidder og strikker. Ja, man kan jo lige så godt bruge tiden på noget fornuftigt. Ja, så som at være koncentreret om dit arbejde. Ej, nu mistede jeg en maske. Og dit arbejde. Og du finder ud af, at videomødet bare er et smart ord for, at du også holder møde med dine kollegaers børn. Ah, må jeg godt? Ikke lige nu. Ødelæg dine karrieremuligheder. Her begynder du dog at have været med til så mange videomøder, at du har fået stillet en flot baggrund op med nogle kloge bøger og noget kunst, som viser, at du er en del af eliten. Her finder du ud af, at folk kan kun se dig herfra op, så de kan ikke se, om du har bukser på, eller hvad der er i din kop. Hello! Her går det op for dig, at du kan slippe ud af et hvilket som helst dødssygt møde ved at lade som om, at der er dårlig forbindelse. Vent, den falder ud. Jeg kan ikke høre jer i det.